Jamen, velkommen til. Nu er jeg på arbejde, fordi det kan jo ikke være østers rødvin alt sammen. Noget af det, jeg skal lave, det er faktisk at tage mig de her gamle håndskrevne dokumenter. Som man kan se, så kan man faktisk se igennem papiret. Det skal alt sammen fotograferes her i den her. Jeg har ikke lavet en ordentlig opstilling endnu, fordi jeg er lige blevet sat til noget andet, inden jeg når til det. Jeg skal nemlig, vi kan lige se, det er Claus' kontor. Man skulle ikke tro det, men han har faktisk ryddet op her. Ikke specielt fordi jeg skulle komme, men der havde vist været et eller andet fornemt besøg. Det jeg gør lige for øjeblikket, det er at jeg står og leger med en kopimaskine. Jeg skal scanne en masse årbøger, ikke? Og lægge dem på nettet og bop. Så det jeg laver i dag, det er stå og lege med en kopimaskine og scanne, og så skal jeg billedbehandle hele svinet bagefter, så det kan blive til pdf'er, flotte pdf'er. Og når jeg så engang bliver færdig med det i løbet af eftermiddagen, så kan jeg så i de næste par dage lige kaste mig over den her bunke bøger, som er ting og sager. Baraklers kurme fra 1915. Det bliver sjovt at fotografere det her. Der skal virkelig laves noget billedbehandling bagefter, fordi det er jo næsten ikke til at læse. Nå, men det kan jeg glæde mig over de næste par dage. Det kan jeg lige gå og tænke lidt over, hvordan jeg skal ordne. Flippet nok. Det er en gammel bog, den her. Ja. De Barakke fra 1915 til 1918. Så når der ikke lige det er østers og rødvin og mærkelige ting på gaderne, så er det altså arbejde. Sådan er det. I Japan, der fejrer man slet ikke jul. De har ikke sådan noget julemand og julehalløj og sådan noget, men julepynt, det kan de altså godt lide. Så der er en god grund til at følge med alligevel, fordi det der med julen, fordi det er jo så pænt. Så derfor skal det hele jo udsmykkes. Det er klart, i anledning af julen og julesalget og alt det der. Så skal det jo være sådan, at have pænt og nydeligt. Og lige her på stationen, faktisk, eller rundt om stationen her, der giver de den selvfølgelig mega gas, fordi der ligger masser af butikker og sådan noget, så derfor så giver de den gas, som så vanligt. Sådan er det. Det er godt ikke at være på arbejde mere. Nu har jeg fået fri, så nu går jeg rundt og juler lidt. Jeg er ind i et sandt nørdemekka, simpelthen her er helt vildt gang i den. Her er alskens elektronik. Jeg tror, jeg er i afdelingen for bærbare, store og små og smarte, og hvad ved jeg, ser godt nok lækker ud, den her MacBooks. Men altså, den her butik, jeg tror nok, jeg ved ikke rigtig, hvor mange etager den er i. Den er vist i 7 etager med elektronik. 8 etager med elektronik. Bare derudad. Og jeg er kun nede i bunden. Jeg tror ikke, jeg kommer helt op i dag. Jeg havde egentlig tænkt mig, at jeg lige skulle kigge på et kamera, men det er slet ikke nødvendigt. Jeg må have hjælp til at finde rundt herinde. Man har gang i, som så vanligt. Og så det der obligatoriske, mega hamrende hvide lys, som bare skal være. Det er som om, de tror, det sælger bedre, hvis man har rigtig, rigtig meget hvidt lys over det hele. Her tror de i hvert fald rigtig meget på, at det sælger bedre. Jamen, velkommen til Retro-studiet, som jeg har. I kan se, jeg har fået lavet mig en lille hyggelig opstilling her, hvor jeg har travlt med at fotografere. Travlt. Lige nu laver jeg jo film. Men det jeg gør, det er, lige nu er jeg ved at fotografere bagsider faktisk. Fordi der står ikke noget på dem, men der skal jo ikke komme en eller anden forsker og sige, hey, står der ikke noget på bagsiden? Så de skal også fotograferes. Omslag og forsider og bagsider og mellempapir og hele de ganze svejnereje, som jeg er fotografierende. Så det er det, den står på lige nu. Den her bog er rimelig let at have med at gøre. Det er godt nok noget meget tyndt papir, jeg skal koncentrere mig om at få eneste side med, men jeg har noget andet materiale her, som jeg ikke har lavet nu, som er lidt mere delikat. Se sådan en som den her, ikke? Der er skrevet på begge sider, håndskrevet, og det er virkelig, det bliver sjovt. Det hænger lidt ikke så godt sammen. 36 lyseblade fra 1917. Ja, den tager jeg lidt senere. Men det er noget af det, jeg kan få dagen til at gå med her. Altså fotografere direkte fra kameraet, og så over på computeren der, og så tjekke det, og så når jeg engang bliver færdig med det,
Så er der jo tid til at billedbehandle. Super. Så er der gang i den igen. Det er jo ved at blive en temmelig personlig redegørelse for, hvad der foregår herovre, så nu har jeg valgt at tage med på toilettet. Men det var egentlig min plan at lave en længere reportage omkring det japanske lokumsbræt. Men det er blevet lidt sent. Jeg gider faktisk ikke lave den udvidet. Men japanerne, de isolerer ikke deres huse. Så er pissekoldt om vinteren. Til gengæld så har de opfundet det opvarmede lokumsbræt. Og det kan også alt muligt andet end varme. Faktisk så har jeg her et trådløst kontrolpanel til lokummet. Ikke? I kan se, at man kan blive skyllet, og man kan blive tørret, og man kan have forskellige farter. Men alt det der, det kan jeg komme tilbage til. Ikke? Det avancerede japanske toiletbræt. Det kan jeg ikke glæde jer til. Ja, det tager jeg en af de nærmeste dage her, når jeg lige er ovenpå igen. Vi ses.